i gang med Tavlos klamme køkken, episode 1. I dag skal vi over og snakke med Mølse Pølse. Han er vores pølseekspert her i det klamme køkken i Tavlo. Vi skal lige over og sige hej til Møller. Hej Mølse Pølse. Vi sidder så her med Mølse Pølse i det klamme køkken i Tavlo. Og han er vores pølseekspert. Han har taget en pølse med i dag, som jeg godt fortælle lidt om. Mølse Pølse, hvad for en pølse har du med i dag? Jamen altså, som du kan se her, så er den rød. Og det er den mest udbredt. Var det noget med en drink? Ellers drak det lidt for stærkt til mig. Hvad med dig? Ja, det vil jeg gerne på. Skal du sige til nogle stærke sager til de pølser? Jamen altså, det kommer an på, hvad for en slags pølse. Nej, men vi skal lige fortælle lidt mere om dine pølser. Ja, men som sagt så er det her jo en rød pølse. Det er den mest udbredte race inden for pølser. Den er yderst delikat, du kan lige prøve at tage den op her. Du kan se, at det er kød. Det smager meget godt, det er... jeg ved ikke helt, hvad det røde er, men altså... For satan. Jonas, 2 sekunder, vi har lige nogle problemer i her i studiet. Jonas, hvad er du i gang med at lave? I ser godt nok lækkert ud. Hvordan har du hakket den? Prøv lige vise det til tilskuerne. Prøv lige at vende om mod. Du skal vise det til tilskuerne. Wow. Vil du smage? Det er jo rigtig godt. Bare sæt i gang igen. Du er jo vores kokkeekspert her. Kan du lige fortælle os lidt om, hvad retten, hvorfor er den så speciel? Jamen det er fordi jo, det udbreder sig fra alle de andre retter. Altså nogle gange, så folk, de laver for eksempel bare jo normale pølser, som de bare griller, og så spiser dem. Det er vi på her til. Vi vil hellere have pølser, som er skåret og lækker og smooth. Og så tilbereder vi nogle æg og noget barbecue sauce, for at give det der piu. Det gør det rigtig hot i. Ja. Hvad vil det sige, at de har piu? Piu, det er den der effekt, som man får. Det her, det er bare en lækker pølse. Ligesom når jeg har sex med min mandlige kæreste. Ja, præcis. Det er det samme princip. Nå, det tænker jeg nok. Nu skal der ikke. Jeg synes lige, vi skal over til Mølse Pølse igen. Ja. Og snakke en pølsesang. Vi vender tilbage om jer om lidt og se jeres dejlige pølseret. Ja. Jeg skal nu snakke. Det er der ikke frem på. Hvor kom vi så fra? Du havde vist lige fortalt mig noget om de der pølser. Hvor de stammede fra og sådan noget. Ja. Hvorfor er det så udbredt, den pølse der? Jamen altså, som sagt, så var det her jo en rød pølse, den mest udbredte pølse i hele verden faktisk. Og altså, den er så meget udbredt. Det stammer faktisk fra de gamle, det er de gamle mennesker. Du er nogle gamle mennesker. Jamen altså, nogle af dem, de kan jo være temmelig rare, også selvom at de spiser disse røde pølser. Men altså, nogle af dem, de er jo røvpædofile. Altså, de kommer der, ej lille ven, vil du have et bolsje? Jamen, så kom med mig ind, og så får de gamle mennesker, de små børn, det går sådan. Ja, det tror jeg mange kan følge dig i. Jeg har også hørt lidt om, at du spiser makrelsalat på dine pølser. Hvorfor gør du egentlig det? Jamen altså, du har ikke selv prøvet det, vil jeg jo gå ud fra. Min konklusion er, at du ikke har prøvet det, ikke? Nej, det har jeg ikke. Ja, men altså, det blanding af mayonnaise og makrel og pølse, de er simpelthen sådan en delikat blanding, altså. Det er en smagsorgasme, man får. En smagsorgasme. Ja, det tror jeg mange også skal følge dig i. Vi vender tilbage til dig lidt senere, tror jeg. Ja, farvel. Du må hygge dig. Vi skal lige over til vores reklamepause. Prøv lige komme. Kameramand. Kameramand. Hej! Goddag. Det her er reklamerne fra Tavlos klamme køkken. Det her, jeg vil gerne præsentere Slice Knife. Den mest enkle, håndbare og mest sælgende slags kniv på markedet. Den er så dræbende og ødelæggende, at du tror det er løgn. Se nu det eksempel, når jeg skærer denne pølse over. Så dræbende, du tror det er løgn. Jeg kan gøre det igen for at bevise det. Se selv den fine skovren, der laver. Intet efterladende. Det var alt for reklamerne. Ude på gården, vi skal ud og snakke med vores grønthandler. Han præsenterer frugt, og han vil rigtig gerne vise os dagens frugt i dag. Hej frugthandler,
Hvad er dagens frugt i dag? Jamen i dag er dagens frugt, det er løg. Og løg, der kan vi alle sammen lide. Det kan man spise rent og med kogelse og alt muligt. En lille fejltagelse, så kan vi ikke vise mere af Mølsepølses pølseshow i dag. Så vi går over til køkkenet for at se, hvordan det går med den. Hej. Det gør vi lige sådan her. Hej. Hvad går det med jeres mad? Jamen, det går rigtig fint. Nu har vi fået lagt dækken lige på, og pølsen de også. Jeg synes lige, skal vise det til kameraet. Det ser rigtig lækkert ud. Nu kan vi så ikke finde vores paletkniv. Sådan, det er kunst, det der. Det har jeg virkelig meget lyst til. Det glæder mig virkelig til at smage til senere igen. Ja. Kan du fortælle mig lidt om, hvorfor I valgte at tilsætte æg til det? Jamen, det er fordi æg, det er jo sådan dejligt ret. Det er jo engelsk. Det er jo dejligt med engelsk. Og amerikansk, det er jo også en slags æg, eller noget kanadisk, tror jeg. Hvad er I gang med at gøre lige nu? Jeg kan se, jeg blander det sammen, fordi det giver sådan, som vi snakker om senere, som giver noget kick, så der du får lyst til virkelig at spise noget med gang i. Jeg skal spørge, prøv lige kom her. Hvorfor valgte du egentlig at blive kok? Hvad er det sådan der? Han sagde, at han godt kunne lide store pikkemænd. Jamen det har alle kokkemænd, de har altid nogle store pikkemænd. Ja, jeg kan også godt selv lide pikkemænd. Vi stopper lige her. Nu har de så lavet maden, og jeg synes, det ser rigtig nydeligt ud. Simon, hvordan synes du, det smager? Jamen lad mig lige prøve det med. Jamen det smager ganske udmærket. Ja, jeg kan godt se lige. Hvem med dig, Rasmus? Prøv at lige tage en bid. Du skal ikke være bange nu. Du skal ikke være bange. Ej, det er bare mad. Det er bare mad. Ej, men kæft, det smager godt. Det gør mange altså løg op med det. Sådan. Løgchokolade. Ja. Ja, hvis man lige... Kan du ikke lide min mad? Og så tager jeg lige af for denne gang.